Ja, vi er jo kommet til Danmark, og vi har helt vildt mange ting, vi skulle forberede i forhold til, hvad vi troede. Vi har i hvert fald købt en hel masse ting. Følg med her og se, hvad vi har købt. Jeg har alle mulige ting, vi skal tænke på den tur. Ja. Alle mulige forberedelser. Det må man sige. Som vores sponsor. Ja, og selv. Selv. Forberedelser og til mave. Alt muligt. Ja, hvis nu vi skulle blive syge dernede, at man så har et eller andet, man kan tage imod det. Og også det der med, at man skal huske at have alle de der udstyr med, vi skal have med. Ja. Ikke? Altså tøj og det er godt, vi har lavet lister. Ja, det er godt, vi har lavet lister. Man vil ikke overleve uden de lister, nej, fordi man ved, altså på stående fod her, så ved man, at man mangler det ikke lige nu, men når du så står deroppe, så er det noget, du virkelig godt kunne bruge. Ja. Og så tænker vi selvfølgelig også fremtidige projekter, som kommer. Det her derhjemme. Ja. Det er også bare lige sådan der. Faktisk. Chokolade. Ingen chokolade. Vi har noget mad. Ja. Jeg er også sulten. Vi har været i apoteket og i Matas og handle medicin til turen. Der var rigtig meget. Det var helt vildt. Og alt muligt mod maven, og noget, hvad mere? Vådservietter. Ja, det er sådan noget vådservietter og intimservietter til, når vi er oppe i bjerget i 6 dage, hvor man ikke kan gå i bad, så har man altså lige brug for noget at kunne tørre lidt med under armen. Så vil vi lige gøkke os og købe noget udstyr til turen, så den ikke kan følge med noget god kvalitet. Blandt andet den her linse, og så den her mikrofon, jeg håber lyden er rigtig god. Så har vi den anden linse også til, som vi også kommer til at lege med. Jeg var i hvert fald helt vild. Jeg håber, at billedet bliver så godt, at I tænker, hvor er det fedt at følge med. Ja. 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 Så var jeg lige i stikforretningen her. Ja. Vi skal også lige nå at træne. Nu skal vi ud og hente det sidste. Eller noget af det sidste. Ja, noget af det. Noget af det sidste. Vi mangler også noget i morgen. Ja. Men nu tager vi noget i dag. Yes. Yay. Det er 2 dage til vi rejser. Vi skal forbi Hardcore. Eller Hardcore. Hard Rock Café. Og så skal vi hen og printe.
masse. Du skal spørge, finde sådan nogen til din telefon. SSA? Mm-hmm. Hvad tror du, der er vigtigt i forhold til at holde sig sund? At træne. At træne? Ja. Ja. Hvad ellers? Jeg spiser meget sukker eller hovedet. Hvad? Jeg spiser meget sukker eller hovedet. Okay. Det tror jeg også er vigtigt. Aldrig nogensinde har haft det så hårdt.